Hej og velkommen til 6464. I dag der er vi tilbage med vores 1-7-2 survival. Yep. Men I må desværre... Ja, altså... Jeg taler ikke så højt i dag, fordi mine forældre... De... Er i seng. Men der skete det med vores gamle verden, at vi åbenbart er kommet til at slette den på en eller anden måde. Om vi så tænkte, det var for lang tid siden vi spillede på den, og vi troede aldrig, vi ville fortsætte med den. Det ved jeg ikke, men uanset hvad... Så er den væk, så derfor besluttes for at lave en ny en. Så vi har startet en ny verden op her. Og vi er klar til at have den 1-7-2 survival. Der er masser af frø. Det er en begyndelse. Og ja. Så der var en by i stedet af den ørken der. Men jeg tænker, okay, lad os lige tage noget træ først. Træ først. Lad os få noget træ på. Bum. Så masserer vi de der træ her, indtil det eksploderer ud med, det, med deres træ. Killingen skulle lige til at sige. Kyllingen lurer på mig. Kællingen lurer på dig? Jeg sagde killingen. Ja. Yeah. Jeg var i hvert fald til på at sige killingen i stedet for kyllingen. Kællingen. Du ved godt, at jeg ikke er vokset op med sproget. Nej, jeg laver bare sjov med selve sproget, ikke dig. Fordi dansk er sådan et sjovt sprog, jo. Dansk er et resideret sprog. Der er en grund til, at vi er det eneste, der lærer det i hele verden, stort set. Ja. Så der er sådan nogen, der tager på sådan nogle specialkurser. Det er nok for det meste forretningsmænd eller sådan noget, kunne jeg forestille mig. Kommer på en aftenskole. Wow. Sten. På en aftenskole. Vi mødtes på aftenskolen og lærte der dansk sammen. Und wir lernen eine dansk sammen. Ja. Eine dansk zusammen. Det svarer sådan enkelt. Det får mig til at tænke på en video, jeg så om i klassen i dag. Med en mand, der blev kaldt den afrikanske hulk. Og det var verdens største mand. Hold da helt op, han havde muskler. Wow. Og det var ikke bare muskler. Det var muskler. Var det mig? Ja, der var fortykkelse med dig. Musklerne var lige så brede som Mickey er. Hvilket vil sige, de er sådan cirka 3 km. Ved hvad? Wow. Nej. Tak for lort. Men de var store. De var virkelig store. Og de så virkelig grimt ud. Hvad jeg tager ved med, hvis han fik lyst, så kunne han slå en ihjel bare ved at smøffe sparken. Det lyder så dumt. Yeah. Hvis han får lyst, så kan han bare dræbe en ved at smøffe sparken. Oh god. Er det ved at blive nat? Shit. Ja. Yeah. Nå, vi starter også midt på dagen, så... Ja, okay. Skal vi lade det blive nat, eller skal vi sætte det til dag, eller... Åh, der var lige en kylling, der lavede moonwalk. Skal vi sætte det til dag? I går over til min. Okay. Så har du crafty table. Det er ikke så meget træ, men vi kan altid komme tilbage og hente noget næste morgen. Jeg har 10 stykker træ. Ja. Hvis vi fortsætter hen ad vandkanten her, så får vi... Så burde vi ramme byen. Jeg kan ikke løbe. Kan jeg få æblet? Ja. Godt nok, har vi rundt der. Det er heldigt, der... Jeg kan se villagerne i det der glitchede spøgelse, eller det. Jeg kan også se dens farm og hus. Mad! Og jeg synes også, jeg så en blacksmith i sted. Nå ja. Game... Keep inventory to room. Som der så kan spise. Game keep inventory to... Sådan der. Jeg tømmer lige farmen og så... Ja, jeg kigger ind i smeden. Åh, en lille swumpy, kan du ikke komme igennem døren? Der ligger et jernsvær henne, nogle æbler, et brød og mere jern. Okay,
Der er også nogle saplinger, men det er ikke det store. Ja, gå væk fra døren, Jehovas vidne ting. Jehovas witness. Hmm. Det er ret sjovt, at de kristne også kaldte Gud for Jehova engang. Eller hvad er det, Jehova? What? Ja, det var Guds navn. Jehova. Ja, Jehova. Og han har også engang hed Jave. Men det ændrede bare i løbet af tiden. Jeg har et svær. Kom. Sådan der. Wow. Edderkop har set mig. Ja. Nej. Kom så. Sådan der. Wow. Prøv lige at se det her træ. Går lige hen i haven. Det ser ret pænt ud. Det er nærmest en sønderfælde. Jeg tror, jeg beholder det. Ja. Lad os beholde det. Hvor skal vi bruge hende? Det er godt spørgsmål. Vi skal bare ind i stedet i hvert fald. Jeg snakker kisten. Ja, jeg snupper smeden sovende med mig. Og derefter smider altså den her trafik, jeg ikke siger, i lagebanen, for jeg kan sgu ikke holde den ud sådan der. Burn, baby, burn. Vi kan bruge herinde, sammen med de andre villagers. Halløj, folkens. Hej. Wow, det er... Så er der sgu party med hele tiden, hva'? 11 for et par diamantbukser. Fascinerende. Åh, det er faktisk god handel. Diamantbukser er gode. Okay, jeg tager noget weed. Ja. Oh. Nej, nej, far. Det er ikke meningen, du skal være herude. Kan du så komme ind? Okay, bare gå din vej så. Du er heldigvis ikke smeden, så det er jo... kom ind, kom ind. Godt. Stakkes lille gris, den står bare med hovedet stukket ind i væggen. Wow. Den står og skubber hele kroppen ind i væggen. Nu er... Næsen var begravet ind i væggen, det så sjovt. Det var sådan, den der kæmpe tud, de har, der var så bare lige... ind i væggen. Nå. Skal vi... Nej. Der er ikke så meget tid, hvis vi gør det. Nej. Jeg går ud. Nej! Hvad? Hvad sker der? Jeg prøver at få ham der væk, men han går altid over til ham igen. Nå, kan du bare gå væk? Zombierne er faldet i brønden. Zombierne er faldet ned i brønden. Det har jeg set. Au. Så sjovt. Det er der rigtig mange ting, der gør. Alting ser sjovt ud. Undtagen lige mord og krig og... Alle de ting, der ikke ser sjov ud. Alle ser sjov. Det er får. Jeg har fået nogle får. Jeg går efter får. Lyder hyggeligt. Jeg hører sådan en lille... bombastik, elefantastisk... Elexplosion. Ja, yeah, du kan ikke se mig, skelet. Det eneste, du gør, er at give mig en krammer. Ja. Hejja! Husk så! Husk så! Au! Okay, zombierne kan se mig. Au. Jeg vidste ikke det. Jo, hvorfor jeg troede stadigvæk, der var det glis, men at I kunne se en gennem det høje græs. Det kunne skelettet i hvert fald ikke, så jeg tænkte, det kunne zombierne nok heller ikke. Så jeg beskylder for, at jeg kom til at stikke hovedet ud derfra eller sådan noget. Rasmus, skal du komme tilbage til huset, fordi der er en zombie, der er en hoveds vidner. Ja, jeg kommer. Nej, vi har samlet her, der er for at gøre det af med hoveds vidner. Intet hate forresten. Oh shit, hvor er den henne? Hold døren lukket. Ja, du åbnede den lige igen. Det kører for os. Vi er så professionelle til det her spil. Okay, jeg finder noget med weed. Okay. 4 stykker uld har jeg. Hvorfor? Er der... Hvor er det svildt kun 4 får? Så om pludselig jeg havde noget jern. Jeg kunne lave en saks, og så kunne jeg have fået mere uld. Wow. Endnu et døb øjeblik med Rasmus. Det er det eneste, du laver. Døb, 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 døb,
Åh, jeg stod en zombie ned fra et bjerg. Okay, hovedsiden der kommer ind igen, Rasmus. Er de kommet ind, eller står de bare ved døren? Nej, de står ved døren og okay, banker de meget hårdt på. De burde ikke være i stand til at bryde ind. Kan de ikke? Nej. Shit. Nej, jeg siger, de burde ikke være i stand til det. Okay. Så. Ej, jeg mangler bare et stykke weed. Jeg mangler 2 stykker uld, eller 8 stykker snor. Au, what the poop? Oh shit. Indtil ned røg. Det er vist lige cut. Okay, så er vi stort set tilbage igen. Nej, du skal ikke skyde grisene, din motherfucking boner-fyr. Åh, jeg fik ikke forgiftning af... af zombie-kødet. Ja. Kom nu forår. Seriøst. Edderkopper. Åh, skøn. Jeg skal... Nej! Jeg render rundt lidt efter forår hele natten. Det er ved at blive dag igen. Jeg bliver nødt til at spise... Jeg led efter, hvad hedder det nu, efter, hvad hedder det nu, weed, altså, bide. Ja. Aha, jeg kan se en edderkop. Dun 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 dun. Au. Hvad så? Dun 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 dun. Ej, alle villagerne sklor på mig. Så blub, så kigger de altså på mig. Oh my god, jeg kunne lige forestille mig på, hvad hedder det, Minecraft in Hades, der har de sådan nogle små stikkende øjne. Så det er bare lige, at de prøver at nedstige dig, hver gang de kigger på dig. Så står det sådan store åbne øjne, eller hvad er det, små, store, hvad man nu lige vil kalde det. Åbne øjne. Og bare stiger ned på dig. Jeg kunne ikke finde, ferie for, men den gode nyhed er, at solen er ved at gå op. Okay. Jeg blev jagtet af skelet. Hyggeligt. Og træen satte os. Ja, så længe du ikke kigger på dem, så er det fint. Alligevel. Det er ikke meget godt for vores økonomi, at det sker. Nej, det kan jeg forstå. Det tager meget af A-kassen. Ja. Hvad er A-kassen? Det aner jeg ikke. Det tager meget af A-kassen. Hvordan kom den zombie ind? Den knaldede sig gennem døren. Nej, det var ikke den zombie, som... Skal vi dræbe zombierne i brønden, eller skal de bare have lov til at feste der? Bare lade dem feste. Ja. Skal de hide. Åh, der er en nederkop. Altså, jeg brænder op, som går efter en død potato. Død potato. Ja, today. Jo, det gjorde den. Okay, ikke. Hvor mange af de der kartofler fik du? 9. Men jeg har jo genplantet dem. Ja. Og i hvert fald, jeg tog smid en sovne, lad os lige få stikket nogle ting. Så skal vi gå, lad os gå tilbage ind i smiden. Vi boede herinde, så var det. Sådan der. Sæt den... det var dumt. Jo. Oh. Sådan der. And just follow me. Jeg har ikke så meget brændsel. Der er lidt træ ind i nu. Jeg har her. Okay, godt. Ja. Og har du et stykke weed? Nej. Men jeg har nogle boner. Ja. Nu har jeg bonerspæren her. Okay, det sagde du bare ikke. Ja, det gjorde jeg. Okay, kan du så lige få den der lille... Okay, så giver du mig bare det. Giv mig det bare. Doink. Dank. Og nu hvor vi har det. Nej, det var så guldrød, det var så ikke dem jeg håbede på. Er det her kartofler? De er nu også okay. Ja. Det er kartofler. Okay, så tager vi det. De du skal ikke få mig til at vokse. De skal lige have en sprøjt til. Jeg har ikke mere. Ikke mindre du har nogle boner. Nope. Okay. Jeg har kun kartofler. Okay. Og guldrødder. Er det en god handel, siden du har spurgt ham ind? Nå, ja, ja. Det er det. Sådan det er. Så er vi i gang her, Rasmus. Godt. Smarties. Men
Og gå ud fra, at det her nok ikke bliver vores hjem for evigt. Det har du noget sten? Ja. Nej, ikke hjem for evigt, men altså lige... Ja, jeg laver lige noget udstyr til os. In the follow me. Og derefter så tror jeg... Vi skal have noget weed kørende hele tiden. Ja, i hvert fald en eller anden form for... Hvad er det? Mad? Ressourcer. Nej, altså weed, altså så kan vi få emeralds, så kan vi få nogle diamantbukser. Ja. Ja, god idé, god idé. Jeg er med på den idé. Rasmus, hvis vi giver en emerald, så kan vi få 7 cookies. Sejt. Ikke cookies, men altså kylling. Nå. Pure has hvad? Adventure hvad? Earned the achievement, time to strike. Det betyder, at jeg fik et achievement. Man får sådan en... Hvad er det, påmindelse hver gang, der er en, der får... Et achievement. Hvad er det med achievement? Nå ja, det er det der oppe i hjørnet, men altså... Altså, ja. Hvad var det, du havde gjort før? Jeg lavede det svære til dig. Og så tror jeg lige, jeg laver... Vil du have en skovl, eller gør det lige meget? Skovl? Ja, hvorfor ikke? Ja. Sådan der. Der ligger en skovl foran huset. Ved du? Nå, tag lige den med. Sådan der, og der, og der. Jeg har delt maden op, så der er lige meget til at spække. Der, og... Der. Og så fik jeg noget jern også. Så om vi pludselig burde måske lave et jernsværd til dig i stedet for. Nå. Hvis du har lyst til at opgradere, så er der ting til det i kisten. Så... Ja. Og der var smeden. Måske burde vi spære smeden inden også. Ja, god idea. Vil jeg ikke gøre det? Jeg er så god til at spørge folk inden. Jeg har noget jord her. Nej, han flytter! Han flytter! Vent, flytter! Flytter for døren. Sådan der. Nå ja, så kan vi bare gå ud her. Ja. Så... Det er i hvert fald lige til en start, men jeg spærer ham lige inde i et hjørne eller sådan noget. Sådan der. Så er vi... Rasmus, se her. Hvor? Ja. Ja, hvorfra? De kan også gå ind over den. Idé. Doink. Gedoink. Oj. Sådan der. Så er han fanget. Ja, Rasmus. Okay. Ja. Huh? Huh. Lav lige en trykplads i døren, og sådan der. Okay. Er det ikke ved at være episodeslutning det her, eller? Nej, jeg tror, vi bare skulle optage, og så ansætte sig plup. Okay, det kan vi også gøre. Så fortsætter vi bare. Vi skal prøve at se, om vi kan finde nogle får. Bare 2 får er fint. Skal jeg lave en saks? Det kan du godt gøre. Hvorfor er jeg pile? Det ved jeg ikke. Hvor meget uld har du? 4. Vi mangler mindst 2. Okay. Jeg går på uldjagt. Ja. Skal jeg dræbe nogle dyr eller sådan noget? Ja, så vi kan få noget lidt mere tung mad. Ja, noget der. Fordi til sydenheden så bliver man sgu hurtigt sulten. Her på serveren. Jeg oplever i hvert fald hele tiden, jeg bliver nødt til at spise. Rasmus, skal vi ikke bare bo oppe i toppen af bjerget her i savannet? Kunne det gøre fedt? Yes. Jeg vil lige se, hvordan bare... det ser ud. Hvis vi bare afrunder det. Afrunder det gør lidt mere flat, måske. Og hvis der er... Tja, hvis man fjerner den her del, er det rimelig flat lige her. Prøv at komme tilbage igen. Du må lige vente lidt, jeg skal nok... Jeg er lige nået så langt. Okay. Nå. Nu sætter lige waypoint her. Hus, skrådstræk, by. Done. Don't you want that you give? Don't you want that you want? Jeg begynder også at skaffe noget mere træ. Fordi det fik vi ikke så meget af. Du må gerne tage cashetræet. Det er også det, jeg tager. Ja. Er det ikke, skal vi ikke bare sige, det er det, vi bruger? Altså, det meste af det.
Jo, det er egentlig også meget pænt farve, synes jeg, sådan et orkestertræ. Og skal vi bruge sukkerrør til noget, udover at vi kan lave bøger til en chapning, så... Ikke sådan noget specielt, men tag med alligevel. Okay. Så planter vi den i stedet i byen eller sådan noget. Laver den af farmene til en sukkerrørsfarm. Og en af skæve til mig. Og... Også måske lave damer, ikke? Nej. Så lave drenge. Okay. Nej. Jeg du laver at... mad. Ja, det gør jeg. Ja, det siger vi gør. Det siger vi gør. Okay, hvad var der? Det ved jeg ikke. Jeg prøver at lave en joke, men det lykkes ikke nær så godt som din, så laver mad. Godt klaret det, Amiga. Tak. Åh, jeg har fundet for. Hey, frem til mig, kan du ikke lægge sådan en badum-tss lige efter joken? Det kunne være sjovt. Jo, det kan jeg sagtens. Hør frem til mig, jeg synes, din stemme er blevet lidt lysere. Ej. Din... Og, altså... og lyder lidt som Tarzan. Ej. Okay, Rasmus. Bare så du ved det. Om cirka 10 sekunder vil din dværg cirka spawne til dig. Om cirka 10 sekunder vil din dværg sandsynligvis blive ud lige foran dig. Nej! Man kan ikke bruge kommanden. Kommandoen. Hvad for en? Du har ikke oppet mig. Nå. No. Skal du skrive streg op? Skal... Oppi...